Hvad, Mikkel, hvad skal vi? Vi skal drikke. Hvad så sammen, og jeg er velkommen til den her video. Jeg skal i dag smage 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 10 ready to drinks, blandet breezer, mokai og så videre. Man skal selvfølgelig drikke ansvarligt. Så det betyder, man skal ikke drikke alene. Så jeg har inviteret med Gamer Mikkel! Fordi det her, det er jo kongen. Altså, du kan rigtig godt lide mokai, også? Jo. Er det din yndlings? Ja, det vil jeg sige, ja. Det skal du bede om. Ja, vi ved ikke, hvor vi ender. Vi ved i hvert fald, at vi skal igennem alle. Ja. Det er slutresultatet, hvor vi så selv ender. Det ved man, det ved man aldrig. Har du smagt dem alle sammen før? Eller nogen, du ikke har smagt før? Der er nogle tre stykker, tror jeg. Jeg ikke har smagt før, tror jeg. Tre stykker. Hvad er det for nogen? Jeg ved faktisk ikke. Jeg tænker bare, skal vi ikke starte fra den her side af, og så slutter vi jo på mokaien, fordi det er jo din yndlings. Ja. Det ved du alt om. Vi starter ud. Den første her, det er en shaker juicy. Den ser jo lækker ud. Det ligner en Fanta. Ja, det gør den. Skal vi smage på den? Ja, det skal vi. Ja. Sådan der. Vi skulle nødt til at blive fulde, så vi tager jo kun lige halvdelen. Skal vi dufte til ham? Okay. Helt frisk. Den er sådan mega juicy. Ja. Det er sjovt nok også, det nede. Skål. Skål. Det dufter sådan en smeltet sølvlærlig. Åh, den er god. Den er faktisk okay. Den er helt okay. Enig. Mikkel, vi er jo nødt til også lige at rate dem en gang. Ja. Fordi vi så ikke drikker for sjov. Vi gør det jo for at gøre dem kloge på, hvad for en de skal bede om, når de skal ud og have en shaker. Eller en breeze, eller hvad de skal have. Ja. Så hvis vi nu, hvad siger vi i pointsystemet? Er det ikke fra 1 til 10? Er den ikke nemmest? Jo, det siger vi. Okay, fra 1 til 10, hvad giver det så juicy? Jeg synes, den er god, men jeg synes, den er sådan lidt, den er lidt tyk i det, så den bliver måske lidt kvalm. Jeg vil nok give den en 8, tror jeg. En 8? Jeg vil også sige, den er godt deroppe af. Den er god. Er det en 8 eller en 7? 7,5. Det er simpelthen der, vi ligger. 7,5 på scoren. Ja tak. Den næste, det er en original shaker. Vil du introducere den? Det er en normal shaker. Ja. Hvor vi skal prøve den. Har du smagt den før? Nej, det har jeg ikke. Den er, den har jeg ikke smagt før. Skal vi dufte til ham? Ja, skål. Skål. Okay, du skal i gang. Altså, kæft, du er i gang, Mikkel, allerede, mand. Det er jeg fandme fan af. Den dufter sådan en tissemand. Nej. Jeg vil sige, mere den dufter sådan en Red Bull eller sådan noget, en energidrik. Ja, okay. Ja, okay. Det er noget rart i. Synes du ikke, den dufter det? Udover tissemand, selvfølgelig. Hvad smager på ham? Altså ikke tissemand. Skål. Skål. Vi mangler altså 11. Vi. Skal vi lige køle ned en gang? Det keder lige, synes jeg. Ja, den smager bare sådan en tynd Red Bull. Det er bare basically vodka Red Bull, det her, bare i blandet, og så i meget svag version. Der må jeg lige, der tager jeg lige scorebordet frem en gang. Den giver vi simpelthen, hvad tænker du? 3, tror jeg. Den er i hvert fald ikke højt op at ligge. Den er, den kan drikkes. Ja, den er ikke god. Måske 4. Ja. Skal vi sige, at vi lægger den på 3? Ja. Den næste, det er simpelthen en Breezer Sweet Strawberry. Kan du godt lide søde sager? Ja. Den er helt jordbærrød, den her. Skål. Skal du dufte ham? Og ikke drik. Krig. Det ved man, hvad det er. Den er sød. Den dufter godt. Der er ikke sådan noget smag i. Nej, men den er ikke så smikke gennemsød igen. Det skal være, fordi vi allerede har drukket 2. Det kan være, man lige skal have landet til lige at reset tastebudsene. Men jeg synes også, det er ret, at den ikke er sød, for så bliver den ikke kvalm. Jeg vil aldrig drikke 5 af dem der. Det går nok også. Hvad giver vi jordbæren? Det kan godt give 6 eller sådan noget. Jeg vil sige, at den er ikke lige så god som juicen. Den er rigtig god. Den her, den er lidt ligegyldig. Ja. Den er ikke dårlig. Så måske 5'er, måske. Helt uden 5'er? Ja. Vi giver den 5'er så. Så er næste. Tager du den? Det er jo lige dig, det der, Gamer Mikkel. Mine damer og herrer, det er en shaker. Shaker Sport. Ja! Så der kan jeg bare sporte den ud af. Det er jo fitnessvand. Du er begyndt at træne meget, er du ikke det? Jo. By the way, husk at tjekke Gamer Mikkels YouTube-kanal ud. Der er link ned i bioen. Hvad uploader du på din kanal? Ja, forsøgerklipning og alt muligt andet. Kun det? Ej, jeg også
Jeg er sådan forskellige ting, tror jeg. Er du lun på hende for søren? Åh, oh, Mikkel, din bare ryler. Åh, satan. Jeg har kæreste på. Satans. Den der grønne sodavand, har du prøvet den før? Ja. Eller det der blandingssaft, man kan købe den der grønne saft. Jeg tror lidt det samme smag. Skål. Skål. Skal vi tage sniftesten? Nej. Nej. Det er også træls. Jeg bliver ved med at skåle, og så skal vi snifte. Ja, det lufter af sport. Ja, det lufter. Den lufter af sved. Det var fucking kedeligt. Ja, den er virkelig godt. Altså, jeg regner med, at jeg drikker sådan en grøn sodavand, det gør jeg overhovedet ikke. Og drikker sådan, jeg drikker lidt sådan, du ved, essensen af en eller anden fyr, der har været til fodbold hele dagen. Den er du ikke fan af? Nej, det er ikke. Nej. Jeg plejer altså godt at kunne lide Shake og Sporten, men jeg synes godt nok lige nu sådan, altså, det er ligesom det der med, at en pige kan jo godt se godt ud, men så kommer hendes meget pæne veninde ved siden af, ser hun lige pludselig ikke så godt ud. Kan du ikke det? Nej, ikke rigtigt. Alle piger er smuk. Ja. Shakeren. Sporten. Hvad siger vi til den? Den skurrer for godt, ikke det? To. Simpelthen. Den ligger altså lavest nu. Shaker Sporten er absolut en af de mere populære på gaden. Men her i Jackstyle og Gamer Mikkels taste test, der ryger den i bund. Hvad har vi her? Hvad er det for et vinhus, vi har gør med her? Pinot og Apple. Pinot Noir, det er en Pinot Noir. Simpelthen Pineapple Breezer. Lad os se, hvad den kan. Ja. Nu dufter vi inden. Ja, okay. Hold op. Den dufter stærkt. Skål. Smager pineapple. Hvad siger du? Den er fint nok. Der er god smag i hvert fald. Altså, den smager jo sjovt nok ananas. Men det er jo sådan lidt, det er ikke noget gennembrud, det er ikke noget vildt. Nej. Hold da op, jeg vil blive fuld. Vi har jo drukket, hvad der svarer til en genstand nu, cirka halvanden. Hold op. Hvad rater vi pineapple? 6, tror jeg. Var den så god? Ja. Yeah. Simpelthen. Der er jo, altså, den højeste score, det er jo stadig juiceren. Det er den derovre. Den har jo selvfølgelig også fordelen i forhold til, at vi ikke har smagt andre før den. Okay, så den næste, den er jo lidt spændende. Det er Shaker Astro her. Det er jo fest med shakeren. Altså, den kommer til at smage rumskib. Astronautis måske? Ja, måske, ja. Os! Er det ikke skruen over? Kan du tage den? Kom nu, tak. Det er sådan en duft. Ja, duft. Den dufter af astronautis. Ja. Ja. Skål. Den er god. Skål. Den er god. Ja, det er det fint. Der skal meget til at imponere dig, hva'? Ja. Altså, det er jo ikke Mokai. Nej, det er det ikke. Ja, det er nemlig ikke. Hvem er egentlig din yndlings-youtuber? Det er svært. Ser du meget dansk YouTube? Jeg ser nogle gange dine videoer. Gør du det? Det er glad for. Hvad med livestreams? Jeg ser lidt mere livestream, men jeg lykker bare. Ja. Jeg tør ikke at skrive i chatten så meget sådan. Det skulle da ikke være bange for. Det er da hyggeligt. Der vil jeg sige, den synes jeg er god. Den vil jeg gerne rate højt. Hvad med dig? Jeg vil gerne skuffe lidt. du er simpelthen så imponeret. Altså, men det er selvfølgelig også fair. Hvad vil du gerne give den? 4, tror jeg. 4 simpelthen. Den næste, vi har her. Det her, det er en raspberry yuzu. Ja. Hvad forventer vi, den smager af? Raspberry. Ja, sådan det. Så er det med. Duft her. Duft, ja. Hold da. Shit. Jeg vil faktisk sige, den dufter af... Du ved, de der bolcher ude i pissoiret. sådan et rent lokum et eller andet sted. Der er ikke noget smag i det. Jeg vil sige, smagen der i, den er sådan lidt... der er ikke så meget smag. Den, du kan godt mærke, der er alkohol i, men du er sådan... Men det er sådan, den er frisk. Den er lækker nok. Jeg glæder mig lidt til, at vi har sådan en light en her. Det kan godt være, at de smager lidt bedre, fordi der kan være sukker i. Ej, puha, den smager godt dårligt. Hvad giver vi den? 1 eller 2, tror jeg. Simpelthen en 1'er herfra. Så har vi den næste her. En ripe mango.
Det var godt lide mango. Hvad er din yndlingsfrugt? Yndlingsfrugt? Mango eller sådan noget, tror jeg. Mango? Bananer. Mango og bananer. Det er simpelthen mango, der er en yndlings. Ja, det er det. Ja. Det var da heldigt. Her har vi ripe mango fra Breezer. Frisk. Altså, den her er meget stærkere i smagen end den der. Ja, det er. Jeg synes, det er meget sådan sød i det. Sådan, altså. Ja, meget sød. Ja. Ja. Hvad synes du? Det kan blive en 5'er måske. En 5'er? Der kan vi meget hårdt se. Du gav jo også jordbær en 5'er. Mm. Det smager bedre end jordbær. Er vi en 6'er? Det ved jeg faktisk. Jeg ved det ikke. Er det en 5'er eller en 6'er? Hvad tager vi? 5. 5. Okay. Simpelthen. Den står lige med jordbær. Simpelthen. Mikkel, vi er kommet langt. Vi har helt drukket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Shit, man. Shit, man. Er vi fulde? Ja, vi vil have lidt halvbruget sted, ikke? Den næste, vi skal tælle, det er jo fitnessversionen her. Det er jo simpelthen Breezer Light Fitness. Med lemon. Lemon. Kan du godt lide sådan lidt sure ting? Ja, jeg har altid været den sure type med slik og sådan noget. Nå, men slik er med slik. Hvad var du bare for sur generelt? Nå, nej. Jeg har altid været den sure type. Jeg er mest glad for mest. Går det godt egentlig? Jo, men så har du da lidt kærligheden. Jamen, jeg har hørt, du søger en kæreste, er det ikke sådan? Jo. Hvordan går det med det? Det går ikke så godt. Ved du hvad? Der er jo snart nytår. Vi skal have et nytårsforsæt. Er det ikke planen for 2024? Jo, der skal jeg prøve at finde en kæreste. Så. Det kan være, vi skal lave sådan noget. Har du set de der site, men de har lavet sådan en video, hvor der er, at hvor sådan en fyr skal snakke med 20 forskellige piger? Jo, ja, det der har jeg set, ja. Skal vi lave det med dig? Ja, det kunne det godt. Kan vi finde en kæreste speed date, der vil lige med... Det kunne være sjovt nok. Hvad hedder det? Jeg finder det i gang med at drikke. Jeg ved ikke, hvad vi... Det er en Breezer Light Lemon. Kan du dufte ham? Ja. Der er ikke så meget der faktisk. Der er faktisk kun 64 kalorier i sådan en der. Det svarer til en Oreo. Hvad? Den er ikke engang god. Den er ikke engang god. Måske bliver man igennem alle sammen. Nej, det er ikke så fair. Jeg ved, hvordan Mokain man til sidst. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ikke. Ja. Jeg er alt for sur. Det er da ikke god. Synes du, den er god? Ej, den er ikke bedre end strawberry. Strawberry. Så nok en 3 eller 4. En 3'er. Så du har simpelthen lemon over yuzu'en. Du gav kun yuzu'en en 1'er. Ja, så måske en 2'er limon. 2. Det er det, jeg gør. Jeg vil lige sige her engang, det har været svært at finde mokajer. For jeg troede, vi skulle lave den store mokaj-test. Det tror jeg også. Ja. Du lader stå det der. Vi skulle lave den store mokaj taste test, men så fandt jeg simpelthen ud af, at der er kun 3 mokajer. Hvad fanden sker der? Kan du huske for nogle år siden, der var masser af mokajer? Jo, det kan jeg jo. Den eneste rigtige mokaj, jeg kunne finde, det er den her. Så har jeg fundet den her Mokaj Pop Light. Det der har jeg smagt før. Har du? Er den god? Ja, den er jo, ja, ligesom strawberry, tror jeg. Skål. Skål. Det skal du lige dufte først. Når du er allerede i gang med den, jeg sidder og dufter til den. Okay, den smager bedre, end den dufter. Det er, hvad den smager af. Den smager præcis af det der saft, man fik som barn. Den der helt gode Rynkeby. Ja, det gør den faktisk. Jeg synes faktisk, den er god. Jeg ved ikke, fordi vi har været igennem alle sammen, så tror jeg, at den smagen er gået lidt væk. Den smager bare ikke af noget nu. Nej, men jeg kan godt smage det der, som du siger. Det der. Ja, det smager saft, men ikke? Jo. For jeg får det dårligt nu. Jeg siger bare fuck. Vi har kun 3 tilbage. Ja, jeg kunne godt ikke være 30 eller sådan noget. Jeg er ikke stået på ben. Den er også light, så den er ikke, sådan, den er ikke klistret og sød på samme måde. Nej. Hvad vil du give den? Du lyder helt opgivende. Jeg tror, jeg ligger på sådan noget en 7 faktisk i hvert fald. Jeg ved ikke, en 6 er måske. Skal vi så give den 6,5? Ja. Ja, det er, vi lander simpelthen. Og jeg har lige sagt, at jeg selvfølgelig ikke skulle tisse, men jeg har godt meldt, at jeg er ved at skide bukserne. Tredje sidste, det er en Bacardi Breezer med peach. Den er god. Den er hvad? Den er god. Har du mange før? Mm. Skal du ikke have lov til at fortælle lidt om? Hvad er det, Breezer Peach gør for dig? Breezer Peach, det er bare, jeg kalder den selv som en peach, og så er den jo en peach, og den er mega god. Fortæl dem. Skal vi lige dufte her? Ja.
Nej. Hvad lader du? Hvad kan du sige? Jeg har smagt den før, og så ved den er god. Duftede jo meget til den. Men jeg har smagt den før. Bro, didn't hesitate. Men lad os se, hvad den kan. Jeg tænker, at du skulle smage iste. Det gør den mig overhovedet ikke. Det kan måske være, at det var en anden, end jeg har smagt det op bedre. Den er ikke god. Nej. For helvede. Den giver vi simpelthen din etter herfra. Etter. Fy for satan. Altså, nu kommer... Altså, vi er nede ved originalen nu. Ja. Vi har været 11 igennem. Nu er vi nede på de sidste to. Det her, det er jo originalen. Breezer Orange. Simpelthen. Har du for mange af dem her? Nej, der er ikke. Nå, okay. Det her, det er jo, hvis man er fra Aalborg af, og man er til karneval, så det her er altså bare karnevalsjuicen. Har du været til Aalborg Karneval før? Nej, det har jeg. Jo, ingen gang har jeg. Har du dem? Ja. Hvad for et år? Det kan jeg sgu ikke huske. 2018 eller 19, tror jeg. Er det før corona? Ja, det er det før corona. Ja. Var det sjovt? Ja, det var det. Hvad var du klædt ud som? Det var, hvad var det? Ham der Holger. Finn Holger. Finn Holger? Ja, ja. Det er altid sjovt at være til karneval. Ja, det er det. Kommer du til karneval i år? Det må du godt være. Jeg forventer, at jeg ser dig. Skål. Skål. Jeg er lidt fuld nu. Fucking smager jo ikke af ingenting. Nej. Det er også godt nok, den er, det, altså det er jo bare... Det er jo... Altså, fuel for your body, når du skal ud og være på dansk. Er du på Tinder egentlig? Ja, jeg er på Tinder. Hvordan går det der? Jeg har fået 4 matches. Er du sådan nogle søde piger? Jeg er ikke matchet med dem endnu. Du er ikke matchet med dem endnu? Nej. Jeg kan se, at jeg har fået 4. Nå, så 4, der har liket dig? Ja. Nå. Ja, hvis det er dig derude, der sidder og har liket Gamer Mikkel på Tinder, så bare skriv en DM til mig på Instagram. Du er ikke generet? Nej, jo, jeg er lidt. Du er lidt generet. Altså, hvordan vil du egentlig sige sådan, hvis du skulle score en pige, hvordan vil du så være derude? Altså, hvad er nogle vigtige værdier for dig, hvis du skulle sådan finde en kæreste? Bare sød i det. Hvad er sådan, hvad med interesser og sådan noget? Er der noget, man tænker sådan, det er federe end det andet? Måske fitness. Kan du godt lide at træne sammen? Ja. Det var hyggeligt. Ja. Det er også godt sammen. Så kan man lave noget sammen, og så kommer man også god form. Og... Jamen, vil du hvad? Lad os lige bunde den her ud. Og give den en rating. Hvad siger vi? For mig er det en klassiker. Hvad vil du give den? Måske 3'er. Hvad 3'er? Ja, man skal heller ikke helt vildt god i forhold til de andre. Mikkel, vi starter ud af ædru. Nu skal jeg skide i bukserne. Hvilken rejse vi har været på. Ja. Fra ende til anden. Vi slutter på den sidste her. Og det gør vi ikke. Den skal du simpelthen have lov til at fortælle om. Den skønneste. Mokai. Mokai! Hvad er det, Mokai'en kan, som de andre ikke kan? Jamen, Mokai, det kan bare et eller andet. Det kan det bare. Skal du smage på ham? Ja. Det er også den eneste, der kommer som dose. Jeg er faktisk ikke vild med dose, hvad Mokai er. Og der er simpelthen lidt smagsforskel. Ja, det synes jeg. Det er der. Jamen, jeg tror faktisk ikke, du er forkert på den. Hvis du skulle have en solavand, skulle det så være for dose, flaske eller glasflaske? Flaske. Den er der halvanden liter, som er heller ikke. Ja, halvanden liter. Det smager bedre. Ja. Jeg tror faktisk, glasflasken, den er god. Det er ikke så tit, man får den. Der har vi den simpelthen. Mokai'en. Mokai'en! Skal du dufte her? Ja. Det dufter ikke godt. jeg kan bedre lige på flaske eller mokai'en. Jamen, jeg tror, det er den samme. Nej. Prøv at smage på den så. Det kan være, den smager bedre. Det synes jeg ikke. Du har ikke smagt den endnu. Synes du ikke, den smager godt? Men så meget anderledes. Ja, meget, synes jeg. Det smager sådan mere... Så nogen har pisset i det her. De havde den også som glasflaske, men jeg tænkte bare, at dåsen den kunne måske kunne lidt. Jeg synes bare, at dåsen det er det billige valg. Yeah. Man føler sig jo som en chef, hvis man drikker flaske. Jeg har sådan en magtig smag, så det er ikke den samme som på flask. Føj. Er du ikke enig i det? Jo, det smager lort jo. Det er primærende. Du har ikke mokai i køleren? Nej, dem har jeg vist. Dem har du jo. Hvad rater vi mokai'en? Okay, derude. Jeg giver... På dåsen giver jeg 0. 0? Og på flaske giver jeg 10. Sådan. Ja tak. Mikkel, vi har været igennem alle 13 ready to drink. Alt fra shaker, breeze til mokai. Den højst rated, det er simpelthen juicen herovre. Det er simpelthen den bedste. På anden pladsen er der en mokai pop light. Mokai! Og på sjette plads, eller på en tredje plads, der ligger pineapple. Ja Mikkel. Det er simpelthen afgjort. Yeah. Shaker juice, bedste ready to drink, der er på markedet. Ja. Yeah. Eller selvfølgelig også glasmokain.
Ja, okay. Den har vi så ikke med i dag. Men jeg vil gerne sige tak, fordi du gad være med i den her video her. Ja. Det var fandme hyggeligt. Tak fordi jeg måtte komme forbi og drikke en masse sammen med dig. Selv tak. Og skal vi lave et eller andet med et x antal likes? Ja, det kunne godt have været. Jamen jeg tænker, at 2.000 likes. Hvis vi kan ramme 2.000 likes på den video her, så tager jeg dig med på på et klubjob. Skal du ikke med i byen der? Ja, det kan godt. Og så skal der fandme være nok mokai på flasken. Fandme mokai, mand. 2.000 likes på videoen, og vi tager Gamer Mikkel med til et klubjob. Og så er der fucking meget mokai, og det bliver en kæmpe fest. Og det gør det også, hvis vi smider et subscribe til kanalen. Jeg håber, I nød videoen, og jeg håber, I har lyst til at tjekke Gamer Mikkel ud. Der er link til hans kanal nede under. Og hvad har du lyst til at sige? Vi ses i dag. Mokai!